Flyene er gamle, og de er slidte. Flymekanikerne er stressede, og der mangler generelt efteruddannelse til alle. Så i dag sagde forsvarschefen til DR, at han anbefaler, at man trækker de danske F-16-fly hjem, og først eventuelt vender tilbage til krigen mod Islamisk Stat en gang midt i 2016. Altså om et år. De danske F-16-fly har fløjet 490 missioner i Irak, siden indsatsen mod Islamisk Stat begyndte i oktober sidste år. Om lidt over en måned udløber det danske mandat til at deltage i bombardementerne i Irak, og flyene bliver derfor trukket hjem. Vi har løst en stor og fin opgave herude nu, men jeg må også erkende, at strukturen derhjemme, støttestrukturen er ved at være presset. Flyene er gamle. Vi trænger simpelthen til at få en pause for at kunne være klar til at komme ud igen. Og der kommer til at gå lang tid, inden de danske fly igen kan deltage i kampen mod IS. Det afhænger af en række faktorer, men jeg vil tro, det ligger tæt på medio næste år, inden vi vil være klar igen. Allerede i weekenden meddelte regeringen, at flyene trængte til reparationer. Der lød det, at man regnede med, at flyene ville kunne gå på vingerne igen allerede til foråret. Men det er altså urealistisk ifølge forsvarschefen. Mens vi har været ude, så har piloternes omskoling og grunduddannelse været sat i bero. Antallet af støttefunktioner hjemme er jo dimensioneret til, at vi virkelig er ude en gang imellem, og så kommer hjem. Så det hele vores struktur og hele vores ressourcer er baseret på det. Tilbage i juli bad forsvarets flymekanikere og statsministeren om ikke at forlænge den danske indsats i Irak, på grund af mangel på arbejdskraft og stress blandt de udsendte mekanikere. Og det er et tegn på overbelastning, at der kan gå et helt år, inden F-16-flyene kan sendes ud igen, mener en ekspert. Man har haft alt for stor aktivitet i forhold til de kapaciteter, vi har, og at vi på nogle områder er meget afhængige af en meget lille gruppe folk. Og hvis man kører på dem alt for længe, ja, så skal de altså have en pause. Når F-16-flyene er trukket hjem, vil der fortsat være 120 danske soldater i Irak, der skal træne de irakiske styrker. We komen naar de eerste. That's the price. This one, 1 share in the morning.